til Nordic Power Converters. Og dem inviterede vi sådan set også tilbage sidste år for at fortælle lidt om, hvordan det var gået og give os en opdatering på deres rejse. Der var blevet bygget et stort team, de havde fået en større investering i hus, og der var etableret gode relationer til de første kunder. Alt sammen en rigtig god historie, ligesom den vi lige har hørt fra Martin. Og rejsen for Nordic Power Converters er heldigvis ikke over endnu. I dag har vi inviteret Reiner tilbage igen for at fortælle ikke om deres egen rejse, men derimod for at præsentere den første finalist. Vi er rigtig, rigtig glade for at have dig tilbage på scenen, Reiner, og vi holder fingrene krydset for, at jeres rejse når målet. Så rigtig godt imod Reiner fra Nordic Power Converters. Tak, Sten. Jeg gik ind ad døren i dag, der havde den samme fornemmelse, som Martin beskrev. En inderlig glæde over at være denne motivation. Men at være her og opleve og indånde det her drive, det her vedholdenhed, den her risikovillighed og ihærdighed, som I har, det er noget helt særligt. Livet som iværksætter er meget mere udfordrende og uforudsigeligt, end de fleste tror. Så at være sammen med jer er særligt motiverende. Den første virksomhed kan jeg relatere til på en del punkter. Ikke kun fordi det er et spin-out for DTU, men de har en gennembrydende teknologisk opfindelse, og de tænker globalt fra dag et af. Min virksomhed prøver vi på at omforme strøm i hele verden. De vil forbedre den optiske kommunikation for os alle sammen. Fibernettet. De relaterer til 3 væsentlige udfordringer ved internettet, og i at gøre det, så hjælper de deres kunder med at tjene langt flere penge undervejs. Derfor tror jeg, de har en god chance. De kan gøre det meget hurtigere, det er selvsagt relevant. Så det der med internet, det er ikke gratis, det koster en mængde energi. Internettet bruger 3 gange så meget energi som luftfartssektoren i hele verden og stiger. Det vil de reducere. Og så skal prisen ned på alt, hvad der er kommunikationsudstyr selvfølgelig, ved at bruge standardkomponenter. De skal ud og lege med de store. Det kender jeg godt. Det er ikke let. Men hvis de kan levere, så vil de have effekt på vores liv og vores verden alle sammen. Vi hjælper mig at byde velkommen til Jesper, CTO og co-founder af Bifrost Communication. Tak, Reiner, for den fantastiske introduktion. I den nordiske mytologi, der er Bifrost regnbuebroen, der forbinder verdenerne. Med andre ord, den bringer mennesker sammen over lange afstande med lys i forskellige farver. Det samme gør vi ved internettet i Bifrost. De fleste af jer, der sidder herude i lokalet i dag, I har ikke fibernet installeret i jeres hjem. Det har I ikke, fordi operatørerne har utrolig svært ved at tjene penge på at rulle fiber helt ud til slutbrugeren. Det er fordi, at den central, de sender fra, den skal være mindre end 10 km fra hjemmet, og de kan kun sende én kanal på fiberen i den del af netværket. Det betyder, at de skal bruge en hel masse centraler og en hulens bunke fiber for at servicere et givet område. Med Bifrost teknologi, så kan vi forøge den afstand fra 10 km til 40 km. Og vi kan samtidig, fordi vi kan sætte flere kanaler på fiberen lige pludselig, så kan vi sætte 8 gange så mange brugere på den samme fiber. De 2 ting til sammen, det gør, at centralerne, de kan fjerne 90%, eller operatørerne kan fjerne 90% af deres centraler. Derved kan de spare en masse penge. Samtidig så reducerer det energiforbruget dramatisk, fordi det er lige præcis i de centraler af hovedmængden af den her energi, den bliver brugt. Hvis vi tager et eksempel TDC i Danmark, så ser I her et kort over deres centraler i Danmark. Der er temmelig mange af dem, og det her det er altså ikke de små grønne gadeskabe, I kender. Det her det er bemandede centraler, så de er temmelig dyre. Med vores teknologi, så ser det sådan her ud. Vi har fjernet langt de fleste af dem. Derved har vi sparet TDC for over 300 millioner euro per år. Og det er jo kun i Danmark. Og det er i driftsomkostninger, så det er ikke en engangsfortjeneste, det er hvert år.
En anden fordel ved det her, det er, at sådan et netværk som det her, det er langt nemmere at fejlfinde på. Så for eksempel, hvis min mor skulle holde en nytårstale for hele befolkningen, og den skulle sendes ud, så tror jeg ville foretrække, at det var et simpelt netværk, hvor det var nemt at lokalisere fejlene. Vores produkt, det er det, der hedder en fiberoptisk transceiver. Den er cirka på størrelse med en USB-stik. Den sidder oppe i centralen i et rackskab, og den sidder faktisk også som indmaden i jeres fibermodem derhjemme, hvis I er de få heldige, der har fibernet. Den måde, vores adskiller sig fra dem, man bruger i dag, det er, at vi har lagt en ekstra laser ind i den. Og den virker som en forstærker. Den forstærker det lys, der kommer ind, så vi kan sende meget, meget længere, inden lyset bliver så svagt, at vi ikke kan se det. Men den gør det kun på den farve, som er den samme som den selv. Det vil sige, at hvis der kommer mange kanaler ind, så kan vi vælge, hvad for en af dem vi vil se, uden at de bliver blandet sammen. Lidt ligesom jeres tv-tuner. Hvis vi ser på markedet for den type transceivers, så er det enormt. Globalt er det på 2,5 milliarder euro. Og det var i 2015, og vi har en 30% vækstrate, så allerede i 2017 er vi oppe i 4 milliarder euro. Vi vil sælge ind til operatørerne, teleoperatørerne, primært ved at gå i samarbejde med de eksisterende udstyrsleverandører, sådan at vi kan fokusere på det, vi er gode til, og få vores teknologi integreret i deres eksisterende løsninger. Vi er i øjeblikket i positiv dialog med både Nokia og Ericsson, som er to af de største udstyrsleverandører i verden. Samtidig har vi rejst rundt og været i dialog med adskillige teleoperatører, blandt andet Google Fiber i USA og City Fiber i England, og de er meget interesserede i, hvad vi kan tilbyde og hvad vores teknologi kan. Når jeg siger vi, så er det selvfølgelig fordi, at jeg gør ikke det her alene. Jeg har DTU-baggrund. Det her det er en DTU-opfindelse, der er baseret på flere års forskning. Vi har 2 patenter på det, og vi har 2 patenter mere på vej. Men bag mig, eller sammen med mig, der har jeg et hold bestående af nogle erfarne folk, der har lavet hardware-startup i telesektoren flere gange. I øjeblikket er vi i Danmark, men vi er faktisk allerede nu ved at etablere operationer i USA også. Og vi forventer, at om cirka 3 år, så vil vi være en global virksomhed med over 50 ansatte og en omsætning i omegnen 50 millioner euro per år. Så hvis I vil høre mere, så kan I komme ned og snakke med os. Vi står dernede lige om lidt. Så tak for det. Tak